på, hva'? Det skal jeg sige dig. Benny og jeg, vi er arbejdsløse blikkenslæger, så havde vi tænkt os at starte noget entreprenørarbejde. Du ved, sådan alt forfaldende, ikke? Men det går jo ikke uden en bil. Benny er sgu kunder. Du holder meget af Benny, ikke? Vi er venner. Vi har været venner altid. Hvis nogen siger, det hele går af helvede til, så tror dem ikke. Hvad er det, I vil? Han alder, og de andre, vi har talt om at træne og holde vagt og være klar. Altså, Benny, hør nu her. Nul. Du har altid bestemt alting over mig. Sidst var det altid dig, der bestemte. Det er det, bestemmer jeg selv, er der med? Jeg vil slå mig ihjel. Hvorfor ikke? Fordi det er meningsløst. Nå, mor! Benny for helvede! Det er en ringgal, Mathias. Du kan sgu da ikke bortføre en folketingsmand, før byen er helt fyldt af nervøse strømmer. Skal vi komme og hjælpe dig, Bengtse? Goddag, fru Jensen. Vi er de autoriserede. Hvad kan vi gøre for dem?